Jens Nielsens henrettelse analyse. Hvor, hvornår? Politikken 9.11.1892. Personer. Jens Nielsen. Bødlen. Præsten. Borgmesteren. Politifolk. Samt de andre fanger, som er til stede under henrettelsen. Konflikten. Det gode versus det onde. Der har vi valgt et citat fra teksten, som hedder: "Til hende havde han nemlig skrevet for et års tid siden, men ikke fået et svar. Grundet hertil var, at hans brev blev liggende hos overfældelsesdirektøren Amitsbøl. Det indeholdt nemlig ikke andet end de råeste skældsord mod Gud og mennesker." Og det er fra side 34, linje 23-29. Og det handler om det brev, som han skriver til sin søster, da han bliver arresteret, hvor han ligesom har den her konflikt med, at han skiller Gud ud og giver Gud og menneskerne skylden, men ved siden af så prøver fængslet at sende de her præster og alt muligt andet end til at få ham til at gå over til Gud og komme over på den gode side og ligesom tilstå de fejl, han har lavet. Men han vælger så bare at skælde ud og være grov over for Gud. Tiden i selve stykket, det er kronologisk opspil, og historien den følger sin gang. Vi starter helt fra, hvor vi får lidt baggrundsviden, og så går vi videre over i, hvordan han har det lige inden selve henrettelsen, og så får vi beskrevet selve henrettelsen, hvor at fangerne kommer ud, bødlen kommer frem, og hvordan det hele ligesom foregår og går til. Fortællerens synsvinkel. Det er en observerende tredjepersons fortæller, det vil sige, det er ikke en fortæller, som har styr på det hele, men det er ligesom en flue på væggen. Han har styr på, hvad der foregår, han kan fortælle, hvad der sker, men han er ikke inde i hovederne på folk, og så kan han gengive lidt af talen, som han hører, som den her flue på væggen. Det er en neutral synsvinkel, da han ikke vælger side, og ikke kommer med kommentar på det, der kan påvirke læseren. Han holder sig egentlig bare til fakta og beskriver, hvad der sker, og gengiver citater og den slags, så det er ikke sådan, at han går ind og tolker på, hvad det kan betyde og hvad det ikke kan betyde. Han fortæller bare, hvad der foregår. Og så lidt om Jens Nielsen. Han ved godt, at han skal dø, og det er han afklaret med, selvom han i momentet bliver overrasket over det. Og som vi også ser i teksten, så da fængselsinspektøren kommer ind og siger til ham, at han skal dø, der er ikke en helt stor reaktion fra ham af, han sætter sig egentlig bare op. Den eneste kommentar, han har til det, er, som han siger i teksten, er, at jeg vidste, at jeg skulle dø, men jeg havde ikke troet, det kom så snart. Og så nogle fakta omkring ham. Det er, at han var den sidste dansker, der blev henrettet i Danmark i fredstid, og det skete ved halshugning, efter han havde begået mordforsøg mod en fængselsbetjent, hvor han så sad inde i fængslet for brandstiftelse og tyveri og sådan en masse små kriminelle ting. Så burde han så også få den her fængselsvagt ihjel. Han har både begået kriminalitet i USA, Canada, England og Sverige. Og både i Danmark og i USA, der blev han kendt i medierne som menneskeuhyret, selvom han egentlig ikke har begået nogen større kriminaliteter. Han har kun lavet brandstiftelser og tyveri, inden han prøvede at begå mord på en betjent.